Godmorgen, jeg hedder Mona Hvid. Er du en af dem, som har lyst til at blive iværksætter, men ikke rigtig ved, om du tør? Så vil jeg foreslå dig, at du kommer til det gratis foredrag, jeg holder i eftermiddag på Kvægtorvet, Næstved Bibliotek på Kvægtorvet kl. 4:30. Jeg er en af dem, som måtte tage mange tilløb. Jeg tror, det tog mig over 10 år, før at har ideen og lysten til at blive selvstændig sådan rigtig blev sådan bundfældet i mig, til at jeg turde tage springet. De gode budskab, jeg har til dig, det er, at man kan være iværksætter på rigtig mange måder, og man kan starte på deltid. Og selvom du ikke har lyst til at starte nu, så kan du faktisk allerede begynde at forberede din virksomhed. Allerede mens du er på arbejde, eller altså er på den arbejdsplads, du er. Og det vil tit, mange af de kompetencer, som du skal forberede dig med, vil også være noget, som virksomheden kan have glæde af. Jeg ser, at i de kommende år vil der blive en mangfoldighed af iværksættere og små virksomheder og store virksomheder. Vi vil se alt fra fra helt små virksomheder, mikrovirksomheder på fuld eller deltid. Vi vil se vækstvirksomheder, som er de der traditionelle måder, vi tænker virksomhed på. Og så vil vi se de eksponentielle virksomheder, som jeg fortalte om, hvad det er i eftermiddag. Vi vil se unge, helt unge, som allerede mens de er studerende, der vil de gå i gang med en BEX. Og det vil faktisk styrke både deres studie og dem selv. Vi vil se lønmodtagere, som sideløbende med deres arbejde, går i gang med et eller andet, de synes, der er sjovt og som de gerne vil udføre. Og vi vil ikke mindst se seniorer. Seniorer, som altså folk i 50'erne, 60'erne, og jeg har lige talt med en kvinde i 70'erne, hun er kun 70, som siger, at hun har lyst til at starte egen virksomhed. Vi vil se en mangfoldighed, og Danmark har brug for det. Og vi har brug for det. Fordi vi kan ikke have de der mennesker, jeg har her det sidste stykke tid talt med rigtig mange, som siger, at de har et fedt job og en fed karriere og fedt liv osv., men de mangler et eller andet. Der er noget, de mangler. Og der er mange veje at gå. Men alt det vil jeg fortælle rigtig meget mere om i eftermiddag. Og det er kl. 16:30 på Næstved Bibliotek. Det ligger på Kvægtorvet, og jeg tror, det hedder 2-4 eller sådan noget. Og det er 4700 Næstved. Jeg har oprettet et link inde på Godmorgen, sådan at det er nemt at organisere samkørsel, fordi der er ingen grund til, at de alle sammen kører i hist og pist fra, og så opdager naboen i bilen ved siden af eller nogen andre. Jeg glæder mig til at se nogle af jer. Og så der er lige en sidste ting. Hvis du er sådan en af dem der ikke rigtig ved, om du tør gå til et foredrag eller et oplæg alene, det jeg kan ikke rigtig lide det, så vil jeg sige, du bør ikke være bekymret. Inden for det første kvarter vil jeg love dig, at du ikke længere føler, at du er alene. Håber vi ses i eftermiddag. Hej.